Han er blødt og godt menneske, det er han. Han må jo kunne noget, som vi andre ikke kan. Store nerver på. Han skulle jo øve til en tv-optagelse. Og det var med radioens Big Band og Kongelig Palet ude i tv-byen. Og jeg havde så påtaget mig at gå ud og hente ham ude i lufthavnen. Og det var helt fint. Og der var med der. Og jeg kigger, så er han hele fingeren til at pakke ind med sådan en tortilla, ikke? Det er jo ikke særlig smart for en pianist, jo vel? Og jeg tænkte, nej, hvad siger de ude i tv? Der stod og var legnet helt op med hold derude. Og så skulle han spille herinde om aftenen. Så kommer han derud. Så sætter han på. Og begynder at spille. Og så løber det blodet ud igennem den her tot. Så vi kom jo over på hospitalet. Så kørte jeg over på hospitalet. Og hele det hold derude, det var 60-70-80 mennesker eller sådan noget, de stod og ventede. Og han ville ikke rigtig på hospitalet, så siger, det bliver du sgu nødt til alt muligt andet. Så fik jeg så historien, så havde han jo stået derhjemme og holdt øje med en eller anden fodboldkamp eller sådan noget lignende, og så skulle han stå og skære en pølse eller sådan noget lignende ude i køkkenet, så puh, sagde det så på en af hans store to pølser, ikke? Og så skar han skulle her og havde fire sting. Så jeg kom derude på Gentofte, så sagde jeg, undskyld, så altså, jeg har altså en mand herude, det er han blød af helvede til, og vi er midt i en optagelse, den er helt i orden, bare sæt dem, jamen hør nu lige her, de kan nok forstå, og alt muligt. Ja, det er helt fint. Så kom der en, så sagde jeg, kan de lige das? Ja. Det kunne han godt. Og de læge, ja. Kender de Oscar Peterson? Ja. Det er godt. Nu skal de høre, der er tre billetter til dem i aften, til at komme ind og høre om. De skal bare lige lave hans finger. Så kom han ind, og så fik han altså lavet det, og kom tilbage og ordnede den tv-udsendelse. Og kom så her ind og spille. Og så skulle man afregne hver dag med ham. Der er ikke nogen lange regninger. Så da han så havde spillet om aftenen, og han spillede godt, han kunne sagtens klare den med 9, ikke? Så sagde jeg til ham, nå ja, det gik sgu meget godt, men sådan som du er handicappet, der kan du altså kun få 9/10 af gasen. Nej, hvor han støtte den store. Det kan jeg godt love dig. Kai er en af de sidste originaler i København i hvert fald, og jeg tror endda, hans ry er noget ud over vores grænser. Han har fået sat gang i kulturlivet som ingen anden, og det på trods af, at han muligvis i visse kulturelle kredse anses for at være en meget ukulturel person, fordi han er restaurationsejer, og hans vaner, de er lidt aparte en gang imellem. Jazzkaj, som vi kalder ham her i København, er jo en utrolig dynamo inden for jazzen, og han har i virkeligheden gjort en kæmpe indsats. Naturligvis har han sin egen interesse, ellers ville det ikke være Jazzkaj. Men det er jo ikke det, der er afgørende. Det afgørende er, hvordan kommer det til at virke udadtil over for borgerne. Og der er det lykkedes Jazzkaj at placere København som helt suveræn. København er jazzens centrum i Europa. Og det er ikke, fordi Jazzkaj har særlige evner for jazz. Men han er dynamoen, der sætter det i gang. Han har en utrolig kontaktevne. Han har også en god evne til at finde nogle venner som konsulenter, som han kan stole på og skaffe de bedste til København. Så derfor anser jeg ham for at være en meget væsentlig del af det københavnske kulturliv. Han betyder arbejde.
Nej, ja, han betyder, at man har haft et sted at spille, og han fører den tradition videre fra Herluf Gram Larsen. Var du med der? Ja. Altså i både det tidligere og det nye? Jeg var der, ja. Ja, det var jeg. Altså i slutningen af det, ikke? Altså i 69 spillede jeg det gamle Montmartre. Og Kai kom så ind på et tidspunkt, hvor der faktisk var et tomrum, der og førte det videre. Og førte det videre med stil, som det hedder, ikke? Og jeg tror nok, det kom lidt bag på ham selv. Alt det furore, der pludselig kom omkring ham, ikke? Også fordi han kom helt udefra og havde intet haft med branchen at gøre før. Altså med musik? Ja, altså med den del, ikke? Og det må jeg sige, det synes jeg, han går lige til folk, ikke? Synes du, Kajs jazzpolitik er, som den bør være? Nej, det må jeg med skarpe indrømme. Det synes jeg ikke. Der var mange måder, jeg ville gøre det på, hvis, som for at bruge det udtryk. Hvis jeg måtte bestemme, så ville Montmartre, eller jazzhus Montmartre, se noget anderledes ud, end det gør i dag. Som det er blevet nu, er det sådan en slags højborg. Et tempel nærmest, hvor man præsenterer det bedste af det bedste, og forlanger også det bedste af det bedste af dem, der optræder. Og det kan være belastende, især for jazzen, som jo ikke altid er sådan at markedsføre. Der er en masse ventetid på involveret i at spille jazzmusik. Man må finde sig i, at der er dårlige aftener og sådan noget. For blandt andet kunne man forestille sig, at han måske tilgodeså de danske jazzgrupper det mere, for eksempel ved at engagere dem flere dage ad gangen. Således at man både vendte sig til stedet og måske slappede lidt mere af, når man skulle optræde derinde. Sådan har det jo ikke været i årevis, det der med at kunne spille flere dage ad gangen det samme sted. Sådan var det i det gamle Montmartre i Store Regnegade. Men det virker som om, det er holdt op. Så det tror jeg ikke, man kan gøre. Så tror jeg ikke, man kan få det til at køre som en forretning. Ikke mere? Tiden er det tror jeg ikke. Jeg tror, at tiden er løbet fra den måde, i hvert fald i Danmark. Ja. Kan du mærke, når Kaj Sørensen er i lokalet? Ja, fordi så får vi altid bajer. Kan du give en beskrivelse af dig selv? Ja, jeg kan være lidt hysterisk, og så er jeg lidt for drukken og sådan. Men jeg passer da også mit arbejde efter fattig evne, ikke? Ja, sådan er det dit skrivebord her? Det er mit skrivebord her, ja. Hvad er det hele? Det er hele foregården. Der. Hvad er det, der ligger derovre bagved? Det er min time manager. Hvad? Det er sådan en fin en. Ja, den er på udsalg 149 kroner. Kan du bruge sådan en? Nej, det kan jeg ikke, men den ser sgu imponerende. Hvad ligger det der? Hvad bruger du til? Ja, så skriver jeg små. Den har jeg jo øvrigt bus stående inde i. Det er busorderbogen. Ja, det er busorder. Nå, du er blevet vognmand. Jeg er blevet vognmand, ikke? Ja. Ikke i Slagelse, men her i Københavnstrup. Hvad går det ud på, det der med bussen? Ja, det går jeg ud på, at jeg har købt Spiskoncernens bus af Janni. Og så vil vi hente vores store bands ud i lufthavnen. Og så vil jeg leje den ud, ligesom alle andre vognmænd, de leger deres bus ud. Kaj, vi skal kigge på dig som dreng. Kan du huske, at du var dreng? Hvad var du for en? Jeg var nok lidt af en rod. Hvor kommer du fra? Ja, jeg er født ude på Nørrebrogade nummer 66. I en baggård. Og jeg plejer gerne at sige, at jeg lå i en kommodeskuffe de første tre nætter. Og det er derfor, jeg har ondt i ryggen med en. Den har jeg jo hørt før. Men hvor lå du så de rejsende tiden? Ja, så var jeg sammen med min far og mor, og så blev de skilt. Så var jeg hos mine bedsteforældre. Og han rejste rundt som entreprenørformand i hele Danmark, så jeg kom til at gå i en hel del skoler. Og da jeg så skulle i lære, så kom jeg i lære ude på smedefirma, der hedder Rundberg Thorsen, helt ude i Glasaksen. Er du smed? Jeg er kleinsmed. Og så var jeg så heldig at komme ind på lærlinghjem. Det hed jo ikke lærlingkollegium, som der gør nu. Det hed lærlinghjem. Som ligger ude på Rensovsgade. Det lå det dengang, ikke? Det eksisterer ikke mere. Nej, det skal man der havde jeg det dejligt ude, ikke? Der mødte du gode venner? Ja, jeg var der simpelthen ikke mere end 3 år, for så blev forstanderen og jeg, vi blev lidt uvenner. Over hvad? Ja, over hvad? Vi sov på en sovesal, hvor vi var en...
Ja, hvad var vi? Vi var 30 stykker på den her sovesal, og jeg sov helt nede ved gangen. Og så havde han det her med, at vi skulle være i seng kl. 10, så havde han det med at komme luskende ind. Og så jeg kunne jo se ham først. Så da han gik langsomt ned igennem, så sprang jeg frem, og så tog jeg hans sko, og så smed jeg dem ud i Renselsgade og røg køjet igen, ikke? Så fandt jeg sgu ud af, at det var mig. Gjorde du det så, mange gange? Ja, jeg gjorde det kun én gang, for det var ikke nødvendigt at gøre det mere. Så stod jeg ude på gaden med min lille kuffert i plastik. Hvor røg du så hen, du? Ja, så måtte jeg hjem og sove i en harmonikasing hjemme hos mine bedsteforældre. Så begyndte du at interessere dig for det, hvad andre mennesker interesserer sig for, hver tusind. Ja, det var simpelthen en tilfældighed, for der var en af mine gode venner, han var blevet syg. Og han havde et godt job på et værtshus, og jeg kendte værtshusholderen, så sagde han, kan du ikke tage chancen, mens han er syg? Og det gjorde jeg så. Så kunne jeg lide det. Så fortsatte jeg og var tjener i en masse år. Var det dengang, de kaldte dig for Lysekaj? Ja, ja. Hvorfor hedder du det? Ja, fordi jeg har sådan nogle pæne lyse lokker. Nå. Det er derfor. Ja. Jeg var 5 år nede på Torvcaféen på Vesterbros Torv. Det er de 5 bedste år, jeg har haft i mit liv. Det var det? Ja, det var det sgu. Hvad lærer man sådan et sted? Ja, først lærer man jo at spille billiard. Ja. Ikke? Træk bajer op, det er jo ikke så vanskeligt. Men man lærer en hel del om mennesker, for der var jo mange forskellige typer, der kom. God historie, fordi Stan Getz, han skal til Aarhus og spille. Og han kommer så ud til lufthavnen, og han kommer så med sin saks og går op i flyveren, og han skal kun til Aarhus. Og så står stewardessen derop og byder velkommen. Okay. I am Stan Getz. Så sagde stewardessen, Stan who? Og Stan Getz, han blev så skuffet over, at stewardessen ikke kendte sig, så han satte sig helt nede bag flyveren. Noget, som om han overhovedet ikke eksisterede. Nej, han hedder ikke Stan Hu herinde, vel? Nej, han hedder Stan Getz. Ikke så meget op i, om de spiller rigtigt eller forkert. Men for det har han, som han selv siger, ikke ret meget forstand på. Men til gengæld, så henter han den til tiden i lufthavnen, og eller hvor de nu kommer. Han behandler dem pænt, og betaler pænt, og alt fungerer. Lyd, lys, alt er i orden. Han har en fotografisk hukommelse med indsyn til navne. Specielt hvis det er nogen, som han har snakket med, og har hygget sig med, og har drukket bajer med, og har grinet med. Fordi det der er det specielle ved Kaj Sørensen, til forskel fra, tror jeg, samtlige af verdens andre klubejere og jazzbagmænd, det er, at han har ikke en skid forhold til musik. Men, til den, men han, kan godt lide, han kan godt lide menneskene bag musikken. Musikerne, og i visse tilfælde også deres bagmænd. Hvis det er nogle hyggelige fyre. Og det kan musikerne godt lide.
De kan godt lide, at han ikke, når han møder dem i lufthavnen eller møder dem herinde, kommer med plader og skal have dem generet. Når jeg kan huske den solo, du spillede der i 1959, så var den fantastisk. Det gider de ikke høre på. De vil hellere en tur på Flakfjorden med båden og drikke bajer og snaps og spise smørbrød. Det er meget sjovt. Lige da klubben var startet herinde, så sad jeg og snakkede med nogle gutter, og det var to saxofonister, så sad i... Ja, det ville jo være drømmen at få Roy Eldridge i år. Nå, siger jeg så. Jeg vidste ikke, hvem Roy Eldridge var. Så jeg ringede ned til Arnved ned i Jazzcenteret, ikke? Jeg kan ikke huske, om Niels han var kommet herind, når det var Niels, der ringede derind ned, eller hvad det var, ikke? Men så siger jeg til Arnved, hvorfor laver du ikke en tur med ham og Roy Eldridge? Så finder vi jo noget der. Jo, jamen det lyder godt, siger han så. Så fik vi fat i Roy Eldridge. Og han kom herover, og det var jo altid en dejlig lille mand. Han var så sød og så rar, ikke? Så han var her, så var han på Danmarks turné, og så når vi her fik fantastisk godt forhold, ikke? I blev pindvinder. Det gjorde I. To love a lot. Oh, I'd give her everything I got. Just a little girl. Fall in love with me. Ooh, baby, can't you see? I want a little girl. She don't have to look. Oh, like the girl in the picture book. But if she can't cook, she'll og nok, at for Kai er det i høj grad hans personlige engagement, de forskellige musikere. Det er det, han sætter højst, ikke? Det er også det, han sætter højt i sit forhold til de forskellige jazzmusikere, han nu har kendt igennem mange, mange år, ikke? Altså, han har et personligt forhold til. Ja, det har han virkelig. Det dyrker han, og det er det, man er glad for Kai for, ikke? Ja. Hvordan tror du, København ville se ud uden Montmartre, eller uden Kais Montmartre? Jamen, Kai er jo en personlighed, som man ikke kan undvære. Det vil jeg nok sige, og jeg vil nok sige, at jazzen vil være meget ildestet uden Kai. Det var jo vores store springbræt. Det var jo Sita og Chanel, ikke? Da de kom herover, ikke? Der tog de gamle jazzfrikser til hovedet og sagde, nej, hvad er det, de gør ved vores jazzværshus? For i starten, du ved ikke, der var det jo ikke noget af det der Montmartre. Så alligevel havde de vendt sig lidt til det. Og så satte man så noget rock og rulle på der. Det var ikke lykken. Hvad synes du selv? Du var synes, det var skide godt. Ja. Nej, Lene siger, at du var lidt bekymret de første år. Ja, det var jeg. Jeg var lidt bekymret på den måde. Det er jo klart, fordi vi havde prøvet på at køre en linje. Med ren jazz? Ja, men det kan der altså ikke leve af. Der kan der ikke betale din husleje med. Det kan der ikke. Og det gør jo heller ikke noget, der er lidt i overskud. Nej, nej. Vel, det er jo bedre at grine hele vejen til banken og græde. Ja. Ja. Har du grinet meget for tiden? Griner du meget for tiden? Nej, fordi vi trækker lidt på smilebånden jævnt. En gang imellem kan man godt have indtryk af, at Kai piver lidt. Han siger, åh, det er dårlige tider, det går så skidt og sådan noget. Er det noget, han gør for at kamuflere, eller er det noget, han mener? Jeg tror, det er i høj grad noget, han mener, og det er også dårlige tider indimellem, fordi jazzen har svære vilkår. Og vi er jo et sted, der lever på et renommé i kraft af, at vi har så forskellige arter musik herinde. Og vi har et flagskib, der hedder jazzmusik og den rytmiske musik. Og for at holde fast i det renommé, der er man nødt til at satse de penge, det er at satse på at spille jazzer. Fordi det koster mange penge. Og så er der grund til at pive.
Og når han så engang imellem piver, så er det, hvis for eksempel det har været, hvis weekenderne har været dårlige, de weekender, som simpelthen er vores levebrød. Hvis de har gået dårligt, så piver vi. Det vi altid prøver på at satse på herinde, det er, at musikken, den kan lave det, vi kalder break even. Det er noget, jeg har lært at finde udtryk. Det går lige op, ikke? Desværre kan det ikke altid gå, for hvis det kunne gå altid, at musikken gik lige op, så var det godt, ikke? Jamen det vil sige, hvis du skulle have Oscar Petersen og betale ham for en aften, så skulle billetpriserne være hvad, hvis det skulle være break-in? I dag? Ja. Ja, for han sætter jo sådan set selv billetprisen. Fordi vi skal regne momsen fra, og så siger han, så skal jeg have resten, så der er ikke så mange lange forklaringer. Nej, men det bliver... Og så er han en music manager, der hedder Norman Granz. Ja. Det siger sig selv. Og han ringede til mig en gang, så sagde han, ja, du kan godt få Oscar Petersen i 2 dage. Og vi tager det her, det er entré, og så regner du momsen fra. Han vidste nøjagtigt, hvad momsen var. Jamen, den er helt god. Så sagde han, og så skal jeg have 10% af dit ølsal. Så sagde jeg, don't touch my beer box. Så der blev sgu ikke nogen, kage ud af den dag. Hvordan går det med dig og musikken? Det går godt. Nu har jeg jo vendt mig til mig og musikken. Der var noget med i starten, jeg slet ikke kunne tage. Det var rædselsfuldt. Jeg kan huske, der var en musiker, du ved, jeg ikke nævne navnet. Men lige i starten, jeg var kommet herind, ikke? Og han stod op på scenen, og han spillede sådan. Og så tænkte jeg, det var sgu da mærkeligt. Hvad fanden begynder han ikke at spille for? Der var 100 mennesker. Så jeg gik om bag scenetæppet og rev lidt i ham. Så sagde jeg, du må gerne begynde at spille nu, for det er ikke noget øvelokale. Der var han inde i anden nummer. Var det et af de første år? Det var, ja, jeg har været inde 2 måneder eller sådan noget lignende, ikke? Jeg havde ikke en skid. Han blev så fornærmet, så jeg gik ned ad scenen, så jeg måtte gå hen. Jeg måtte gå hen og sige til ham, jeg hører nu efter, jeg har ikke skidt forstand på musikken, du må sgu meget undskylde. Men du må jo kunne spille alligevel, for ellers så sidder der vel ikke 100 mennesker. Jeg kom her som en gæst igennem mange år, og en dag jeg kom her, der manglede en til at sidde i billetlugen. Jeg blev så spurgt, om jeg ikke lige kunne klare den, og det kunne jeg jo så godt. Jeg tror, han fandt ret hurtigt ud af, at jeg var ikke bange for ham, som mange andre er, fordi han godt kan virke utrolig barsk. Han har sådan en helt særlig måde at tale til sit personale på indimellem, som gør, at man godt kan blive smadret på skrækket. Men jeg lærte ret hurtigt at takle ham, og fordi jeg godt kunne lide ham, og han kunne godt lide mig. Og han kunne godt lide, når der er noget modspil, og jeg var ikke bange for at sige no, hvis han sagde et eller andet, for eksempel. Og han mente, jeg skulle blive utrolig på skrækket. Og på den måde fik vi igennem nogle år pudset nogle kanter af, og jeg tror, vi har nu en gensidig respekt for hinanden. Og som er nødvendigt, hvis man skal arbejde med Kaj. Han er jo god, fordi han stoler på sine medarbejdere. Og der er ligesom dem, han siger, okay, hvis I mener, det er rigtigt det her, så... Og det er jo også den rigtige form for forretning, kan man sige. Fordi hvis det så er rigtigt, jamen så får han jo også mad igen, ikke? Ja, jeg har været med i bagtropperne, da Marmata startede, fordi jeg var militærnægter i jazzcenteret. Og han er Majas jazzcenter nede i Rønne. Og var med til at forberede de første programmer. Og mødte selvfølgelig Kaj mange gange herinde, fordi jeg fik lov til at komme gratis ind, fordi jeg havde hjulpet til. Så jeg var her næsten hver aften. Og har set ham danse rundt dengang, ikke? Og var meget betaget af denne restauratør, som åbent erkendte, at han ikke anede en døjt om jazzmusik, men som synes det var skide sjovt. Han har været meget hård på den måde, han altid har sagt, det der og det der og det der, det må du selv klare. Og så har han siddet og vurderet, hvordan klarer jeg det. Og hvis han så synes, at det har været okay, så har han sagt, sådan. Det snakker vi så ikke mere om, sådan skal det bare være. Og omvendt, hvis der er noget, han synes, jeg har gjort forkert, eller andre har gjort forkert. Han desavuerer det aldrig i situationen, men han kan godt finde på bagefter at sige, jeg synes, du skulle have gjort sådan og sådan og sådan.
Næsten uanset hvad, hvilken beslutning jeg tager, så har jeg Sørensens opbakning. Han er god til at bage kagerne, og han er god til at få det hele sat i gang, og jeg synes, at som restauratør, der vil jeg sige, at han er dygtig til at fordele arbejderne, hvor mange andre, hvis man sådan siger, vi går med og kigger ind i vores egen forretning, hvor han kan måske sætte lidt op ovenfra og lidt udefra og sådan noget, ikke? Hans hemmelighed er nok, at selvom alt ser ud som fest og farver med Kai, så arbejder det alligevel inde bagved hele tiden. Får en god idé, og han arbejder hele tiden. Jeg tror, han arbejder 24 timer i døgnet. Ham, der er den gode chef, du ved, det er ham, der forstår at omgive sig med gode medarbejdere. Og det suger folk til. Det mener jeg, det gør. Er det så en af de, når vi snakker med andre mennesker, det er en af de hemmeligheder, de siger, at du kan det der med mennesker? Ja, det er da meget pænt sagt af dem, men man er jo ikke altid selv lige i stand til at vurdere den slags. Men altså, når du åbner et værtshus, så kommer folk til? Jamen, ja, alle de værtshus, jeg har haft, de er gået godt, det er de. Hvor mange har du haft? Ja, jeg har nok haft en 18-20 stykker eller sådan noget. Hvor mange har du i dag, tror du? Det ved jeg ikke. I starten, der sad jeg på den anden side af skrivebordet. Og Kai sad så stadigvæk her. Men så på et tidspunkt, så synes han, det var lidt absurd, at jeg sad derovre og lavede tingene, og han sad her og hyggede sig og snakkede med sine venner, der sad her og lavede de forretninger, han skulle, ikke? Og så byttede vi plads, og nu sidder jeg så her og sørger for at bære pengene ned i banken, fordi det er, som Kai ynder at sige, det er den måde, man driver forretning på. Man skal bare sørge for, at pengene kommer i banken. Jeg har set dig gå på scenen en gang imellem. Når der ikke er alt for mange mennesker. Ja. Og så har du sådan et trick. Nå. Ja, netop når der er lidt stille. Ja, jeg har da også gjort det, hvor der har været 450 mennesker, hvor jeg er ordentligt kæb i øret, hvor jeg tog guldkanoner til at hjælpe mig op på scenen, ikke? Så jeg synes, I er dejligt publikum i aften. Gå lige op til baren. Der var 450 med jeres billetter og få en pils, når vi har det nok dejligt gode, hvor I spiller godt skål, man. Ikke? Og alt puh, sagde det, så var de alle sammen op med baren med deres billetter. Forsøgte jo at give dig nogle penge engang. Ja, det gjorde han jo. Det er faktisk en meget sjov historie, for det foregik på den måde, at lige pludselig så dumper der en check ind på 120.000 kroner. Og det var så støtte fra Kulturministeriet. Det var sådan ligesom en form for erkendelighed. Jeg vidste godt, vi engang havde, da det gik dårligt, sendt en ansøgning ind. Men der kom ikke noget, så... Jamen lige pludselig kom der en check på 120.000. Så ringer jeg ned til Niels Mathiesen, så siger jeg, halløjsa. Hvad, det er vel ikke sådan, at vi kan gå og spise et stykke mad sammen? Jo, det kan vi sagtens, siger han så. Hvornår skal det være? Ja, kig i din bog, for jeg kan, og du kan. Nå, vi blev enige om en dag. Så mødtes vi lige på et lille listigt sted og fik os et stykke mad, og vi var nogle stykker sammen. Og så nåede vi henad til kaffen, så siger han, hvad er så problemet? Så sagde jeg, ja, nu skal du høre, sagde jeg, så dykkede jeg ind i inderlommen, ikke? Så tog jeg denne her noteret check frem på 120.000, så siger jeg, du, det er sgu pænt af dig, men jeg har altså ikke brug for den. Hvad siger du, sagde han så? Så sagde jeg, ja, jeg har ikke brug for det. Jamen, hvordan kan det dog være? Ja, for det går sgu godt nok, så jeg synes ikke, jeg vil tage dine penge. Jamen, gud, sagde han så, hvad skal jeg så gøre med pengene? Giv dem til nogle andre, der har behov for dem. Hvad gør man med en fredag aften, hvor der ikke er så mange mennesker, Kajs? Ja, nu er det jo altså det at sige til det, at aften er jo relativt tidlig, og... Ja, den er en halv 11. Ja, halv 11, men så det her, når klokken den er halv 1, så begynder kulturstøtten at komme. Nå, hvordan? Ja, så starter natdiskoteket.
Det er kulturstøtte. Der kommer mange penge. Ja, det er, har jeg altid sagt. Det er vores form for kulturstøtte. Og det er det også, for vi, det er der, hvor vi tjener de penge til, at vi kan have de mindre grupper, som vi på forhånd ved er underskudsgivende. Hej. Hvorfor kommer I her i, hvorfor står I her i Nørregade? Fordi det er det bedste sted i byen. Og lad mig må skubbe til. Hvad mener du med, det er det bedste sted i byen? Det er den bedste musik, og ja, det ved jeg ikke. Hvad mener du med, at det er den bedste musik? Det er den musik, jeg bedst kan lide. Og derfor kommer jeg her. Har du været før? Ja, mange gange. Hvad hedder din veninde? Hvem er du? Det er Katja. Hej Katja. Hvorfor kommer du her? Har du været før? Hvad? Ja, masser af gange. Det kan du godt lide. Ja, det er byen. Det er sådan et sted. Det her diskotek er specielt for alle andre, fordi de spiller det samme musik hver gang. De andre diskoteker er nødt til at spille døgnhits. Og det her, de spiller de samme numre, gjort de sidste 10 år. Derfor at folk vil have de samme numre. Og det der er fede ved, de spiller kun god musik. Der var vi meget, meget lykkelige og heldige, fordi vi fik årets PH-pris. Rene ja. Monmartre. Ja, du fik den, ikke? Ja, altså... Når du siger, vi også... mener du så... Ja, jeg mener altså, for det arbejde, der var gjort, ikke? Hvor vi ikke kunne have undværet Arne Meyers jazzcenter dernede, det kunne vi ikke have undværet, så havde vi ikke overlevet. Der fik du en... Der var du på scenen, og du fik en check. Ja, jeg fik en check på 15.000. Hvad gjorde du med den? Ja, den forærer jeg Herlof Kamp Larsen. Det var ham, der var gået på røven i det gamle Montmartre, ikke? Min eneste kontrovers med ham var egentlig, da vi i sin tid gerne ville starte Kulturhuset Alexandra her i Nørregade, og søgte penge hos kommuner og stat til at realisere vores tanker. Og der satte Kai hælen i. Det skal dertil siges til hans ros, at han var fair nok til at sige, at han var nødt til at bekæmpe os og prøve at forhindre os i at gøre det, fordi han ville ikke have konkurrence til Montmartre. Og slet ikke konkurrence, der var betalt af skatte- og kommunepenge. Så han satte en storstilet kampagne i gang, dels i form af læserbreve, og dels interview til presse og radio. Og dels tog han møder med borgmesteren, kulturborgmesteren og de andre instanser, hvor vi havde søgt om hjælp. Og han prøvede endda at overtage projektet på et tidspunkt. Nu ved jeg ikke, om det skyldes hans effektive indsats, eller hvad der var til grund for det, om det var den almindelige sådan, fjendtlighed imod at opfatte rockmusik som kultur, der gjorde, at vi faktisk ikke fik tilbudt så meget fra staten og kommunen til sidst. I hvert fald så endte det med, at Alexander blev privat finansieret og privat drevet, og altså ikke er blevet det kulturhus, som vi i sin tid drømte om. Vi har jo altså huset hernede i Magstræde, som vi har et fantastisk godt samarbejde med, og det har vi haft i alle de år, vi er. Så det kan ikke hjælpe, der kommer sådan, og det har vi også med saltlager. Så kan det ikke. Og ja, vandværket, ikke? Så kan det ikke hjælpe, der kommer sådan en ind over banen der. Så der var jeg lidt mobset. Vi kunne da ikke drømme om at gå ind på jazzområdet, når, så længe vi har en jazzkaj, der sætter alle de aktiviteter i gang. Han har også samarbejdet med andre, der interesserer sig for forskellige former for jazz i København. Og det samarbejde, det er jo nærmest en art logebrødre, som løfter jazzen op i København. Så vi behøver ikke lave nogen kommunal indsats på det område. Kan det hedde sig, at Kai, han er, hvad skal vi sige, Københavns jazz-godfather, at du sidder på alt Københavns nej, jazz? Nej. De har da dejlige spillesteder, som slukker efter, ikke? Og der er jo, det er jo, de kører jo deres linje, og så er der musketerende, som kører deres linje, og får slet ikke at glemme huset, som kører en meget alsidig linje også, ikke? Så der er jo mange andre små spillesteder, så jeg kan ikke huske dem alle sammen lige nu. Soltar em vento cai.
Hvem jeg har et fantastisk godt forhold til, det er sådan en som Milton Nascimento. Fordi når han kommer her til København, så er han her gerne i en uge. Og det første, han gør, det er, hvornår sejler vi? Så sejler vi op igennem Øresund og en tur ude på Flakfortet. Og har det rigtig dejligt. Og han har også haft inviteret mig over til Brasilien. Da jeg var derovre, der var hans nye plade lige kommet ud, så vi havde ikke så forfærdelig meget tid til at være sammen. For han fejrede landbrugen. Han solgte 310.000 LP'er den første uge, den var på gaden. Og han, men han vælger at sejle lidt båd med dig? Ja, det er jo dejligt, når han kommer herover til Europa, og så han vil spille herinde, ikke? Kai, sådan en mand som Sonny Rollins. Ja, han er helt fantastisk mand. Ja. Er det en god legekammerat, eller en nej, stor musiker? Nej, han er ikke. Han er en stor musiker, fantastisk stor musiker, ikke? Og meget hjertens godt menneske. Hvis jeg, nu jeg har været noget syg, og Dan var her sidste gang, og ja, du må passe lidt på dig selv, Kai, og få et pænt kort fra ham en gang imellem, ikke? Og sådan, men han har det, jeg kalder hjertestandelse. Og han er vel også en af dem, som virkelig betyder noget i dag? Ja, det er han, og når han betyder noget, for når han er her, ikke, så får han noget med $12,000 for at spille. Og så kan du selv regne ud, hvad vi skal op i. Vi kan have 450 mennesker, ikke? Og så skal de have hotel og lokaltransport, men der har vi jo bussen. Der har jo bussen. Ja, vi har. Også inden for publikum. Jamen, det må du vide, hvad der sker. Ja, der sker jo det, at efter min mening, så har jeg jo nu her igennem 11 år fuldt jazzen og udviklingen inden for jazzen. Når jeg siger, at jeg har fuldt udviklingen, så vil jeg ikke sige, at det er rent musikalsk, men publikumsmæssigt. Og der er det sådan, så at det er ungdommen, der mere og mere tager over. Og vi hører de gamle jazzklassikere. Det lægger vi mærke til med mange ting, for eksempel også sådan nogle som Sonny Rollins. Og sådan. Hvad er den højeste pris, du har taget for? Det er 385 kroner, det var til Miles Davis. Ja. 82. Ja. Og højere kan den næsten ikke komme. Ja. Ja, vi har jo altså, nej, det kan den ikke. Det, jeg kan ikke forestille mig nogen, som vi kunne, fordi man skal jo også tage lidt hensyn til, at det er jo en klub. Det er jo ikke en koncertsal, hvor folk de sidder på nummererede pladser og røver kæder sig, ved. De må jo også, der er jo lidt miljø i det også, de kan også få sådan en lille ting til morgen og sådan lidt, ikke? Kan vi jo ikke sige, det må være radioens big band. Den mest spændende, og der hvor big bandet, de blev pisket sådan, så de er næsten snært ned over ryggen, det var Tad Jones, da han var her. Ham har jeg øvrigt hængende deroppe, et billede af deroppe. Han hænger der. Og han er jo en, ja, ham mistede vi jo for tidligt.
Han tog godt fat. Han tog fat, og det var noget, så ja, det, jeg tror slet ikke Big Bandet måske havde eksisteret i dag, og var så godt sammenspillet, som de er i dag, hvis han ikke havde været der pludselig. Dem ser vi jo ikke mere. Desværre. Vi er ved at blive lidt tyndt i toppen. Ja, det er der, men hvad pokker, der er konfirmation to gange om året, så vi er ved at komme nye talenter til, ikke? 4-6'er. Ja. Ah, der kan jeg godt driste mig op i 5-2'er. Der har vi det igen, det med gambleren der. Det er faktisk det eneste sted, han snyder. Det er, når han, når han spiller lejredejs, eller livetagning, eller det der tænkeboks. Ellers nyder han aldrig, han er enormt ærlig, men han tager også chancer. Der gør han også, for eksempel, når han laver sådan en kæmpe koncert på Christiansborg Slotsplads. Det er vel nok den største jazzkoncert, man har. Og den gennemfører han, og han tager chancen, om det bliver regnvejr og så videre. Det betyder, det koster jo afsindelig mange penge, og han tager de bedste af de bedste herovre. Siden så skulle Kaj og Elsa, hans kone, og mig og Bjarne engang op og holde et par dages ferie op i vores sommerhus. Og vi kommer derop, og vi hygger os, og vi har aldrig begyndt, at vi tager slag kort. Og Elsa er så uheldig, så hun taber altså et par 100 kroner. Og Kaj, han brokker sig. Nå, så næste morgen, vi skal så have en kop morgenkaffe, og vi går op og henter aviserne til morgenkaffen. Så står der på forsiden af avisen. Jazzkaj satser 800.000 på jazzfestivalen. Det havde han altså glemt at fortælle, Elsa. Så jo ligesom de 200 kroner ikke rigtig kunne passe sammen med det andet. Jeg vil ikke være meget grine af. Dengang, da vi skulle giftes, min kone og jeg, ikke? Det var i 82. Så kom hun ned til præsten, og hun ville meget gerne giftes i Holmens Kirke. Så gik hun ned og talte med provst Harms. Så siger hun, ja, jeg kunne godt tænke mig at blive gift. Ja. Hvad er deres mands tilknytning til søen? Ja, tilknytning og tilknytning. Han falder i vandet 3 gange om ugen. Så sagde han, den napper jeg, sagde han. Så ville vi altså gifte dernede. Det var meget frisk, jo. Som sagt, så er han lidt af en snob. Han kan godt lide at være sammen og blive set sammen med folk, som har en position. Men efterhånden, så er det jo ved at blive omvendt, så nu er der andre mennesker, der synes, det er sjovt at blive set sammen med Kaj Sørensen, fordi han har den position, som han har. Det må jeg indrømme, det ved jeg da ikke nu om, men det ville da være dejligt, hvis det var sådan, sagde kroppen. Ja, ja, men der er også nogen, der siger, at du er det, der på udenlandsk hedder en social climber. Nå, du kommer, hvad betyder så det? Du kommer fra der, hvor bælgisen går i brostenen, og så kommer du helt op på de bonede gulv. Nå, ja, der har jeg også været op. Ja, ja. Er der sådan lidt Pelle Europa'en i det? Ja, jeg ved sgu ikke, om der er noget Pelle Europa'en i mig. Jeg vil bare gå og hygge mig og have det rart. Når jeg er løbet hjemmefra, så har han hjulpet mig med at placere mig sådan. Altså, når jeg manglede bolig og sådan noget, så har han hjulpet mig. For eksempel med at indlogere mig ovenover mod Martre.
så man kunne ligge op på værelset og høre musikken op fra, og så gå ned, og så komme ud i baren, og så stå der og høre på aftensmusik og sådan noget. Sådan. Altså, men ikke nok med det, han har også hjulpet mig økonomisk. Ja. Så Sørensen har været en god partner for dig? Han er en god partner, og jeg håber da også, at jeg kan gengælde ham. Ja, han har været afsindig rart dejlig. Han var lidt af vores far her i København. Også når vi var i studiet, hvad vi jo var i lange perioder af en måned, to af gangen, så boede vi kvit og frit i hans lejlighed. Og det er jo noget, man kan mærke som musiker. Vi spillede med Kenneth, Ole Rømer, John Tikai og jeg i Bombay. Og der var Kai med derude. Var han bare med for at se jer spille, eller? Jeg tror, han var med for turens skyld, ja. Han havde ikke sådan noget officielt at gøre med os, men han tog sig godt af os, som han jo altid gør, af sine drenge. Hvordan havde han det med Indien og inderne? Ligesom han har det med alle andre. Godt med det samme. Han forsvandt i nogle dage, og havde haft nogle utrolige oplevelser med nogle munke i et kloster langt op i Nepal. Og det var jo selvfølgelig en stor oplevelse, at hos de hellige mænd. Hos de hellige mænd var han simpelthen havnet, ja. Efter hvis nok også have reddet på elefantryg en del af turen. Simpelthen aldrig grint så meget i mit liv, som lige netop ved den lejlighed. Det er det, jeg husker og gerne vil takke Kai for ved den lejlighed. Det er, at han simpelthen fik os til at grine ved at fortælle på en respektfuld, respektløs måde om stort set alt i sit liv og for så vidt også om vores liv. På en måde, som vi simpelthen var fuldstændig flade, og jeg synes nok, vi har grinet før. Men aldrig på helt, den måde. En fantastisk timing, som jeg ved, han holder meget af Osvald Helmut. Og der er noget timing der, som er fælles. Musikere taler om. Kai kan man godt bruge til noget, fordi han gider ikke snakke om, hvor godt jeg spillede dengang. Fordi du er interesseret i virkeligheden ikke spor for musik, siger de. Det kan da godt være noget om, og det gør jeg sgu altid ikke. Der er da en hel del musik, jeg virkelig godt kan lide, ikke? Men der er ikke meget af det her, jeg sidder og lytter til derhjemme, der spiller herinde, det er der ikke. Og det er jo heller ikke mig, der skal købe billetterne. Jeg skal bare sælge dem. Varen. Bummelum. Oh, ja. Så er det tid til en gølig. Så
var der en, der en dag sagde til mig, hvor mange mennesker kommer derinde hos dig? Sagde, der kommer 1.500.000 om året. Gud, sagde han så. Det er jo kun 30.000 færre end det kongelige, og de får 50 millioner i støtte. Den kunne jeg ikke lade være at grine af. Der brystede jeg måske den dag, det var jeg ikke.